I den her episode, der vil vi kigge på gaming mus. Jeg vil prøve at fortælle jer, hvorfor den her mus har et specielt plads i mit hjerte. Og om trådløs mus, er det overhovedet noget, som man kan spille med, hvis man vil være den bedste til Counter-Strike. Det er nogle af de muligheder, jeg har taget med i dag. Jeg undrer jeg måske over den her statur her. Det er det, man kalder en mouse bungee, som kan være vigtig i forhold til at have ledningen, så du ikke har den her friktion. Og det er også derfor, jeg faktisk er begyndt at foretrække trådløs. Logitech G Pro Wireless, det er en trådløs mus. Tidligere har teknologien måske ikke kunne understøtte at have en mus, der er lige så responsiv som dem, der er kablet. Men det kan teknologien nu om dage, og jeg er selv begyndt at spille med den. FK1, Philip Kupski står det for, som er en legendarisk spiller i Counter-Strike. Det er en ambidextrous, hedder det. Det vil sige, at den er lavet til begge hænder. Hvor hvis vi kigger herover på den anden mus, EC2, Emil Christensen, her i EC, han hed Heason i spillet og var en kæmpe legende. Over 60% af de professionelle Counter-Strike-spillere bruger den her. Den sidste, jeg har en fidus til, er lidt et hjertebarn for mig. Jeg har spillet med den i mange år, SteelSeries Rival. De har lavet nogle nyere versioner. Den her hedder Hyper Beast, SteelSeries Rival 300 Hyper Beast. Og vi kan se, grunden til det er simpelthen de her farver, som ligesom er lavet i samarbejde med dem, der har spillet Valve. Når vi kigger på musene, så er det vigtigt igen at have fokus på, om det er en ambidextrous mus eller en ergonomisk. Her kigger vi på to, som er ambidextrous. De passer begge to til højre og venstre hånd. Hvor vi kigger på de ergonomiske herover, de er lidt mere tilpasset end en højre hånd, og det er også derfor, der er rigtig mange af de professionelle, som foretrækker den. Der kan også være noget med vægt. Ofte så er en let mus behagelig, fordi at man ligesom kan lettere navigere den rundt på musemåtten. Men det er også klart, det skal heller ikke være sådan, at du bare kan give den et vindpust, og så ligger den over i den anden side. Det er utrolig vigtigt, at du finder ud af, hvilken mus ligger godt i din hånd. Og bare fordi der er andre, der bruger netop den her, så betyder det ikke, at det er den bedste til dig. Hvis vi kigger på den her SteelSeries 300, som jeg blandt andet kvalificerede mig til Majoren i 2018 med, så har den en dårligere laser end nogle af de andre muse her ved siden af, men den ligger sindssygt komfortabel i hånden, og det er derfor, jeg i mange år har lænt mig op af at bruge netop den her mus. Og på trods af, at mange af de andre professionelle læner sig op af blandt andet den her, så var det den her, jeg gik med, og det fik de også at føle. De regler, vi skal huske på, når man skal finde en mus, det er, at størrelsen for en gangs skyld er rigtig, rigtig vigtig. Og også hvilken en, der passer bedst til din hånd. Så det kan godt være, at de fleste bruger den her, men du er måske mere komfortabel med den her. Find ud af, hvilken størrelse hånd du har, og få mærket efter, hvad der passer bedst til dig.